Velkommen til Danmarks eneste, fedeste og uden tvivl bedste podcast om professionel wrestling. Vi er samlet her i dag tre af de klogeste hoveder inden for dansk wrestling, tør jeg godt at sige. Danmarks stærkeste wrestler og Danmarks sejeste og hårdeste wrestler. Og David, så bliver du også nødt til at have et tillægsord til Danmarks flotteste wrestler. Der var det. Vi er klar. Holdet er klar. David er et stort smil. Kim ligner et stort spørgsmålstegn. Det kan jeg godt forstå, for der er mange vilde kampe, vi skal igennem. Men det er WrestleMania, drenge. Det er den største dag på året inden for wrestling. Faktisk de første de to største dage inden for wrestling. Og David, hvad er dine forventninger til WrestleMania 40? Jeg har den samme forventning, som jeg sad, eller som jeg havde, da jeg trådte ind i arenaen i New Orleans til WrestleMania 30. Den samme forventning, som jeg sad med, da jeg så WrestleMania 20. Og den samme forventning, som jeg havde, da jeg som lille Knight-fan sad og hyggede mig med mine kammerater og så WrestleMania 10. At det her, det bliver et storslået event, hvor der bliver plads til, at historier bliver afsluttet på den fede måde, og der bliver verdensstjerner på lov til at få den store scene at danse på. David, det kunne næsten ikke sige smukkere, men jeg synes, vi skal alligevel se. Kim, kan du toppe den? Det ved jeg ikke, om jeg kan, men altså mine forventninger til WrestleMania 40 er, jeg forventer det største WrestleMania ever, så altså, jeg forventer bare, at de giver den fuld gas og imponerer os med alt det lige nu. WWE nogle gange kan. Jamen altså, I har været rigtig godt inde på det. Jeg forventer, at jeg bliver overrasket, jeg bliver chokeret, jeg bliver blæst bagover. Jeg kommer til at have et stort, måbende ansigt i nogle af kampene, hvor de fuldstændig overrasker mig. Men mest af alt, så glæder jeg mig bare til det her. Er det Karrion Kross, du snakker om her? Eller? Kim, lad nu være med at afsløre de der ting, fordi vi skal have nogle lækkerier til vores lyttere derude og seere for ikke andet for så vidt. Så jeg synes, vi skal gemme den der lækre kamp med The Pride og Final Testament in Street in Philly Street Fight. Fordi det er jo først på dag 2. Og vi kaster os direkte ud i det. Vi tager Night 1. Vi kender ikke rækkefølgen endnu, så vi har sammensat den selv. Så vi ligger hårdt ud, Kim, Rey Mysterio og Dragon Lee mod Santos Escobar og Dominic Mysterio. Lad os så høre, hvad tænker du? Jeg tænker, at den kære Dominic får hans en sejr over hans far i en tag team kamp. Og jeg tror, den kære, hvad hedder han, Dragon Lee, han er med for at tage pinfall, og det bliver Dominic Mysterio, der pinder ham. Hvordan synes du, de har bygget op til den her kamp? Synes du, den giver mening? Eller? Nej, det synes jeg faktisk ikke. Den kunne de sagtens have kogt lidt mere sup på, hvor jeg lige vil sige. Jeg synes ikke, det har været en særlig god opbygning, og lidt flad fornemmelse med, at det var Dragon Lee. Det havde været sjovt, hvis det var Carlito for eksempel. Eller, så ja, Andrade eller whatever. Der er lidt flere navne, man kunne smide ind i en Dragon Lee. Altså, jeg synes måske ikke lige, han er den. Men okay, ja. Altså, han minder meget om Rey Mysterio selvfølgelig så rent udsendsmæssigt, størrelsesmæssigt, men ikke halvt så god. Jamen kunne man ikke forestille sig, at de bygger lidt op til det der spil med, at Dragon Lee, han bliver Rey Mysterios nye søn, og så har vi Dominic Mysterio, som er hans biologiske søn. Den der kamp, så det er jo oplagt der kommer et spil der, de er ved at bygge op til et eller andet der. Vi måske ser en feud efter WrestleMania mellem de to. Kunne det sagtens være, men igen, jeg synes jo ikke rigtig, den kære Dragon Lee har, altså, de har forsøgt at give ham et par chancer, men det virker ikke som om publikum rigtig har taget imod ham, synes jeg i hvert fald. Altså, det er i hvert fald min opfattelse af ham. Altså, super dygtig teknisk wrestler, men altså, ja, lidt ligegyldig ellers, tænker jeg. Så men lad os ikke begrave ham helt endnu. Det er selvfølgelig også hans første WrestleMania, et eller andet sted skal man jo starte. Jeg er da sikker på, at han synes, det er fedt, at han er kommet med i sådan en kamp, trods alt. Men kampen i sig selv, synes jeg, er lidt fæsen. Men altså, det er jo, hvad det er. David, er du enig med Kim? Er det her en fæsen omgang at lægge ud på?
eller lægge ud med, undskyld. Og lige det... inden David begynder at snakke, altså det er ikke fordi, jeg tænker, at kampen egentlig bliver dårlig, altså jeg synes jo, det er fire ret gode wrestlere, altså kampen kan jo sagtens blive god, men altså selve opbygningen til den har bare ikke sagt mig noget som helst. Så David, så tror jeg faktisk, at mikrofonen er ledig. Jeg sidder med den følelse, som jeg har prøvet, da jeg var knægt. Der var der et stort svømmebad her i Randers, der hed Kasemindebad. Og der havde de en pool med iskoldt vand. Så når man kom ud fra og gået fra omklædningsrummet, og så gik man sådan en lang vej hen, sådan en rigtig dårlig isoleret gang, man gik ind, altså man kom til at virkelig fryse. Og så hoppede man ned i vand, som var endnu koldere. Men de havde en anden pool, der var udenfor, som når der var sommer, så var den faktisk rimelig varm. Og det forventede man jo, så det ville være mega varm, når man kom op på det iskoldt vand. Og så kom man ned i det, og så var det, det var sådan lidt lunt. Det er den følelse, jeg faktisk har med den her kamp. Det er den samme følelse, som når jeg kom ned i det der vand, jeg forventede til at være helt vildt varm, til opbygningen har været lunken. Det skulle have været den store rematch her fra sidste år, hvor nu skulle Dominic have det store rub, men af en eller anden grund, så skulle der puttes de her to folk ind. Hvis Ray kunne sagtens tåle et nederlag til sin søn, men ja, jeg har også følelsen af, at Dragon Lee er der for at æde pinfall. Men jeg tænker, at kampen havde været bedre bygget op, hvis de bare havde holdt Ray og Dominic mod hinanden. Ja, jeg tror ikke, at den kamp kommer næste år. Det bliver en hair versus maske ting. Hair versus career, måske. Karriere, ikke? Ja. Men ærligt, skulle det ikke have været på WrestleMania 40? Det er den, jeg sidder med. Jeg synes, det er nogle underlige valg, de har taget. Der er sikkert nogle grunde til, at de har gjort det. De vil også gerne have rigtig, rigtig mange på det, der hedder den her store payday, som man får på WrestleMania. Men jeg har sådan en lunken opbygning. Men det gør jo sådan set også, at jeg har muligheden for at blive glædeligt overrasket over, hvad det egentlig er, kampen den leverer. Fordi jeg synes, opbygningen i det har været lidt lunken. Ja. Ikke kold, men lunken. Jamen, der er noget omkring den der med, altså opbygningen, den har bølget sådan lidt frem og tilbage, men jeg tror måske også, svagheden ved opbygningen i den her kamp bunder også lidt i, at Rey Mysterio har været skadet. Så der har måske været lidt tvivl om, hvor meget klar bliver han. Kan de have den her kamp? Så de har kommet rigtig sent i gang med at bygge den op. Og så har det virket sådan lidt, at Dominic Mysterio, jamen han har godt nok snakket lidt også med Andrade, han har snakket lidt med Santos Escobar, men han er også med i Judgment Day, altså. Hvad er det, han vil? Er han på vej ud af Judgment Day? Fordi han dummede sig jo også lidt her forleden, hvor han begyndte at invitere nogen ind i Judgment Days klubhus. Så der er bare sådan en masse ting. Men det, jeg håber, hvis vi skal have noget ordentligt kød og saft på det her ben til at starte med, den her lidt lunkende omgang, kan det mindebade som Davids trauma, det skal vi have væk. Så vi ser et heel turn. Vi ser den gode Carlito. Han laver, som han jo er kendt for os, han laver en backstabber på Dragon Lee, fordi han er så bitter over, at han ikke er blevet valgt i den her kamp. For det var jo ham, der skulle være der i stedet for Dragon Lee. Så han er dødhamrende misundelig over, at han ikke får sit WrestleMania moment igen. Så han går ind og koster Ray og Dragon Lee kampen ved at lave en backstabber på Dragon Lee, så Dominic kan gå ind og pinde ham. Det er mit bud. Jeg ser, altså hvis den her kamp skal have noget fedt og et overraskelsesmoment, så skal det komme derfra. Fordi Carlito, han sad og så lidt, hvad kan man sige, en lille smule bitter ud, da man så et billede af ham, da de ligesom fik bygget den her kamp op. Så jeg synes egentlig, at der er jo skræmmende enighed om den her. Jeg tror også, Dom og Santos Escobar vinder den, og det er Dragon Lee, der tager pinden. Jeg kan ikke se andet ske. Altså. Og jeg sagde i går, at vi nok ikke var enige i nogen alle tre i en kamp. Så startede vi med den første, da vi er enige i alle tre. Det er meget godt klart. Ja, ja. Der røg din troværdighed, Kim, men det kan jo ikke komme som nogen overraskelse. Men vi har allerede ødelagt Kims streak. Den er død. Den er begravet ved første kamp. Det tegner faktisk ret godt, David. Hvad siger du egentlig? Altså, jeg siger også den her. Så jeg synes egentlig bare, at vi skal kaste os over den næste kamp, fordi som vi begge to har været lidt inde på, det er et stack card, der er utrolig mange
3 mod 3, 2 versus 2, 6-pack ladder challenge osv. Så vi kommer ud i endnu en kamp. 3 mod 3, det er Bianca Belair, det er Naomi, og så er det the superstar Jade Cargill med den mest fantastiske entrance her forleden mod Damage Control, Dakota Kai, Oscar og Kairi Sane. Og Kim, nu havde du jo brugt dit kort, så jeg synes egentlig, at David, den får du lov til at forkæle vores lyttere med. Jeg er jo stor Jade Cargill-fan, det har jeg jo ikke lagt skjul på noget tidspunkt. Jeg synes, hun er sindssygt god, og vi har at gøre med en fremtidig verdensstjerne inden for kvindewrestling. Når det så er sagt, hende og Bianca Belair det er fremtiden og nutiden, og så har vi Naomi, som er en fortid, som vi egentlig gerne vil lov til at glemme lidt. Men hun skulle selvfølgelig bæres ind til at have det her WrestleMania-moment, så hun kunne få lov til at shine lidt. Damage Control skal nok også have deres gode moments, men den her kamp skal selvfølgelig gå til Jade, Bianca og Naomi. Og det bliver selvfølgelig med en Jade Cargill og en Bianca Belair i førersædet, for vi har også set, hvor meget rust Naomi hun ruster af sig, hver gang hun bevæger sig. Det er altså ikke, at hun mister rusten, men at det bare regner ned fra hende med rust. Så jeg tænker, at det her, det er en af de der kampe der, hvor man har muligheden for, hvis man lige skal ud af tis, så bliver der lige plads til det, hver eneste gang Naomi hun er i ringen, så kan man lige nå at løbe ud og hente en kold øl, og så være klar igen til at se noget fantastisk Jade moments. Det er, jeg har haft en følelse af, at den har været sådan, så det her turen igennem den lange tunnel, hvor det bliver sådan lidt koldt i den her opbygning. Det kunne have været gjort bedre, og de virker lidt som om, at de ikke rigtig ved, hvad de skal gøre med de her stærke kvindewrestlere, der er i Bianca og Jade. Jeg ville jo have elsket at se dem få lov til at stå over for hinanden, i stedet for til at få det her kæmpe, eller lad Jade få lov til at stå over for en eller anden kæmpe mastodont af en kvinde, han kunne få lov til at, eller hun kunne få lov til at kaste rundt med. Det er... Men det kan også være, at de gemmer Jade og Bianca til et år, hvor de så skal lave en forsøg på at lave den kvindelige Hogan-Warrior-feud mellem de to, fordi de er to rigtig dygtige workere, begge to rigtig dygtige wrestlere, med en fed presence. Damage Control, ja, må ikke de bare kommer til at være kanonfoder. Jamen, nu har du været lidt inde på Damage Control og kanonfoder, men David, der kan jo også noget, der spiller ind her i forhold til Oscars skade. Altså, hvor klar er hun? Så der har måske været tanker om en tag team kamp til at starte med, så de forbarmede sig lidt over Naomi, den rustne Volvo. Og det er jo faktisk lige vigtigt at sige der, der er et lille shout-out til vores søsterpodcast i Norge, Bjørn er bedst, hvor du var jo med som et af hot takes'ene omkring Naomi, David. Så du har også været på en norsk podcast. Så altså, der er jo ikke nogen tvivl om her, det er sådan lidt... en god idé, hvordan skal vi få Jade i gang? Vi skal have Jade i ringen med en, der kan passe på hende. Det kan Bianca, fordi hun er dødhamrende dygtig. Altså, hun er dygtig, hun kan styre den her kamp. Det kan du i hvert fald ikke sætte Naomi til. Hun kan bare feel the glow, og så kan hun rende rundt i sit selvlysende tøj og få alle os andre til at få ondt i øjnene af alt det, der skinner og lyser og alt muligt. Jeg har brug for mere damage control i forhold til hendes tøj. Ja. Det har vi lige præcis. Det kunne ikke siges bedre. Men David, hvis nu du skal komme med et vildt bud på, hvem pinder og hvem tager pinden? Jeg tænker, at det bliver Jade, der skal pinde. Hun er det store navn, der er på vej frem. De skal have gjort noget ved hende. Hvem der æder pinden? Jamen, den... Skulle det være... Ja, jeg vil sige, at hvis vi har, altså, det skal være Jade Cargill, der tager pinnet, og det skal være på, det skal nok være på Dakota Kai eller Kairi Sane, det skal være en af de tag team wrestlerne, der skal æde det her pinne, og selvom at Asuka, hun måske er lidt småskadet og så videre, så er det et spørgsmål om, at hun også skal passe lidt på, som det store navn i den her kamp. De er jo tre rigtig gode tag wrestlere, alle tre, men Asuka er det store navn her i.
Så jeg tænker, hun skal passe lidt på, og så bliver det en af de to lidt mindre navne i Dakota Kai og Kairi Sane, der skal spise. Nu kaster jeg lige sådan en vild bold op, fordi vi skal jo, jeg kan jo godt lide, at vi skal sørge for, der nu har jeg siddet og talt, de første to kampe ned har ikke været super tændt på, kan man godt sige, hverken Kim eller dig. Lad os nu lege med tanken. Vi har en mega stærk fraktion her mellem Bianca Belair, Naomi og Jade Cargill. Hvad med, at de tønder heel og smadrer både Raw og SmackDown? Prøv at tænk på, hvor dominerende de kan være. Problemet er bare, at det er en sjov tanke at lege med. Vi har bare en heel damage control, som først lige skal udryddes, inden der er plads til de her. Men kunne I se dem fungere sammen, tre på kryds og tværs? David? Ja, to af dem. Jeg synes stadigvæk, der er for meget rust på Naomi til, at hun skal kobles på dem. Men jeg kan godt se, hvorfor de gør det. Det er tre store, sorte kvinder, stærke sorte kvinder, der står stærkt. Og i, det er en nemt selling point, og det ser godt ud på en plakat. Jeg så det her stillshot, de havde af dem, hvor de stod og pegede der og så stærk ud. Det er nemt at sælge. Det er det, og de er stærke, men om de skal gøre det som heels, det ved jeg ikke. Fordi jeg kunne nærmere se dem være dem, der lavede cleanup og angreb nogle af de her mindre heels her og eliminerede dem, for vi har to rigtig stærke. Men kan vi så godt få Naomi ringside i stedet for at få hende til at være en valet for dem og hjælpe dem, være den der veteran, der guider dem lidt, og så have et kvindeligt stærkt tag team her med Naomi ringside. Så kan jeg se, det bliver rigtig godt. Okay, spændende tanke. Kim, nu får du lov til at berige vores lytter og seere lidt med dine tanker omkring den her kamp. Er du lidt mere positiv end David? Altså, jeg synes, at build-upet til den her er ok. Altså, igen, skal man jo også tænke på, at det kan jo ikke være alle build-ups til alle kampene, der kan være fantastisk. Og man kan sige, lige meget hvad du gør, så er det main eventen, der stjæler den her WrestleMania. Altså, alt andet bliver jo sekundær, lige meget hvordan du gør det. Og igen, dem, der så ligger nummer to, jamen, så er der nogen, der skal være nummer tre og fire, så altså. Jeg synes, det er en fin lille kamp, og jeg synes, det er ganske cool. Jeg er også sikker på, at Dakota Kai tager pinfall. Jeg tror så dog, det bliver Bianca Belair, der tager pin på hende. Fordi jeg tror godt, de bliver hende til at stå som den her mange sejre til WrestleMania. Hun har, så vidt jeg ved, aldrig tabt endnu. Så jeg tror, hun får lov til at pinde hende trods alt, men jeg er sikker på, at Jade Cargill, hun får hot tagget i hvert fald, kommer til at clean house, og så videre. Men de kommer aldrig til at blive heels lige i forløb, i hvert fald ikke Bianca Belair. Jeg tror, Jade Cargill kunne godt lide lidt heel-agtigt. Hvad var hun i AEW? Der var hun bare Jade Cargill. Hun var en cool heel, kan man sige. Ja. Jamen, det er nok en meget god. Hun var bare dominerende egentlig. Hun var bare destroyer. Så den måde, hun tabte på, det var sådan lidt, ja, til Chris Statlander. Jamen, der var hun jo på vej ud, kan man sige, så de havde ikke lige forberedt godt, har lidt på fornemmelsen. Men ja, altså det er, hvad jeg tror, der kommer til at ske. Altså, jeg tror ikke, nogen af dem tønder helt lige forløb i hvert fald. Nej. Okay, interessant. Jamen altså, jeg vil sige det sådan, at jeg synes egentlig, at jeg havde ikke forventet det store build-up til den her kamp. Jeg synes egentlig, at kampen er så fint nok i scene. Den er for at få kørt Jade Cargill ind på fornuftig vis til et WrestleMania. Hun er beskyttet af en af de dygtigste kvindelige wrestler på deres roster, i form af Bianca Belair. Der er tre dygtige kvinder, der har været tvivl om Oscars helbred. Derfor har man også mulighed for at beskytte hende i den her kamp, så hun ikke skal work særlig meget i forhold til, hvad hun kan. Stadigvæk måske beskytte tag-teamet Kabuki Warriors, netop for at måske sætte noget op, som du også er inde på, David, kan jeg sagtens se. Jade Cargill, Bianca Belair mod Kabuki Warriors, til bælterne af dem på et tidspunkt. Det vil være ekstremt populært move, og en god måde måske stille og roligt, at Jade Cargill ikke i starten skal stå på egne ben, men har en, hun kan beskytte. Og så kunne man sagtens se det. Hun kunne turn heel og turn mod Bianca, og vi kunne få en feud der, måske frem til WrestleMania næste år. Det kunne være rigtig interessant at se det den vej rundt. Også for at give kvinderne noget lidt længere storytelling. Lidt ala, hvis du ser den samme historie, som du har haft lidt med Trick Williams og Carmelo Hayes, som på Stand and Deliver. To sammentømrede enheder, det bliver de her nærmest søstre.
og så kommer turnet, boom, hvor man det nærmest bliver heartbroken. Det kunne jeg sagtens se ske, men et stykke ude i fremtiden. Så jeg synes egentlig, at kampen virker fornuftigt. Jeg er på mange måder, der tror jeg også, at de vil push Jade så meget, som de har lyst til. Og der må jeg bare sige, at David, der er jeg fuldstændig enig med dig. Jeg tror, at Jade, hun pinder, og det tror jeg, det bliver på Dakota Kai også. Fordi hun skal lidt med, hun skal stilles i 20. Der kan måske være et eller andet setup til Bailey-kampen her, who knows. Så to kampe, ved, vi er enige om resultatet, det er rimelig fæsen, det her. Jamen, det er det, bare roligt. Jeg tror, nu skal vi til, nu har vi fået sat et punktum for det. Hvis vi er enige med den næste, så bliver jeg meget overrasket. Fordi der skal vi til Tag Team Championships 6-pack ladder match challenge, eller et eller andet i den retning. Og der har vi jo, og vi starter helt fra toppen af, vi har champion, dobbeltbælterne, Judgment Day, Damian Priest, Finn Balor, mod Awesome Truth, The Miz, R-Truth, DIY, eller hvad R-Truth nu kalder dem, altså Johnny Gargano, Tommaso Ciampa, New Day, Kofi Kingston, Xavier Woods, mod New Catch Republic, Pete Dunne, Tyler Bate, og A-Town Down Under, Austin Theory og Grayson Waller. Men inden vi lige går i gang med selve analysen af kampen, så er det jo vigtigt lige at have den lille detalje med, der er kommet frem. Det er, at for at vinde tag team-bælterne, der skal du have pillet begge bælter ned. For eksempel, hvis du skal vinde Raw Tag Team-bælterne, så skal du have begge bælter nede fra dem. Og hvis du skal vinde SmackDown, skal du have begge bælter nede. Jeg ved ikke, hvad I tænker. Lad mig høre, men jeg har i hvert fald en helt klar teori om, hvad der kan ske i den her kamp. David, hvad tænker du? Før vi går til et resultat, så tænker jeg til at starte med, at det her, det bliver ligesom at se en kæmpe stort færdselsuheld, hvor de alle bilerne bare hamrer sammen i kæmpe harmonika sammenstød. Jeg tænker, det bliver noget, det bliver demolition derby af folk, der flyver rundt på de der stiger, der skal være en hel masse fantastiske spots, og nogle af dem, de bliver botchet. Helt sikkert, og der kommer til at være nogen, der går derfra og lige har et par måneders pause, hvor de lige skal trække vejret og komme sig over det der, og der kommer til at blive taget nogle voldsomme bombs. De ved, at de er blevet puttet i en kamp med alt for mange folk, så alle vil gerne have deres shit ind. Så jeg tænker også, at der vi kommer til at se på ingen psykologi over hovedet whatsoever. Jeg synes egentlig, at de har bygget den super, super godt op, faktisk. I forhold til noget af storylinen her i. Blandt andet med, jeg kan jo godt lide Judgment Day og Truth-opbygningen. Det kan jeg godt. Jeg synes faktisk, den har været bygget op, den del. Hvad alle de andre hold så laver der i, det kan jeg ikke regne ud. Jeg kan ikke forstå, hvorfor vi pludselig skal have New Catch Republic, sponsored by Verizon, til at skal stikke hovedet op derinde. Andet end, de skulle lige have et WrestleMania glemt. Jeg vil ikke engang sige moment, fordi jeg tror, det bliver glemt. Og The New Day, ja, de er gode til at sælge billetter. Men egentlig, så det jeg har fokus på, det er Awesome Truth og Judgment Day. Den del af det, synes jeg faktisk, de har bygget rigtig godt op. Og havde rigtig, jeg har faktisk været interesseret i R-Truth for første gang i mange år, og det er jo fantastisk, at det rent faktisk kan lade sig gøre. Jeg har en følelse af, at det skal falde ud på en eller anden måde til Truths fordel med alt det lort, han har været igennem. Det er WrestleMania 40, det er som om, man runder noget af og skal starte noget nyt, og nu har han været whipping boy for Judgment Day i et stykke tid, og nu er det måske på tide, at han lige får noget medvind her. Og så kan du ikke sætte ham sammen med nogen bedre end The Miz til at sørge for, at det kommer til at ske. Men David, så kan jeg jo ikke lade være med at stille dig et spørgsmål. Nu siger du Awesome Truth.
Ser du dem tage begge bælter, eller ser du situationen, at vi får et bæltesplit? Så vi får nogle Raw Tag Team Champions og nogle SmackDown Tag Team Champions. Jeg synes, der er for mange tag team bælter. Jeg kan godt forstå, at de gør det, men det kommer de nok også til. Jeg kunne godt se dem lave et split. Hvem får så SmackDown bælterne? Jamen, jeg har jo spået for noget tid siden, at jeg tænkte, at Judgment Day er ved at have hostet deres sidste luft ud. Hvilket det så også begynder at lide med Dominic Mysterio, der er i gang med at og gøre en hel masse andre ting. Så jeg tænker, vi kan se en awesome truth tage den ene, og så kunne det ikke overraske mig meget, hvis de forsøger at få DIY over ved at sætte et par bælter på dem, og lade bælterne få dem over. De har wrestling evnerne, de to gutter, men problematikken ligger i, om de bliver købt som main eventer. Det kan hjælpe dem med at skubbe dem i retning af, at de faktisk får lov til at prøve at bevise, at de kan. Så det vil være mit bud. Kim, jeg kan næsten fornemme, at du på ingen måde er enig med David. Altså, jeg vil ikke overhovedet enig med opbygningen. Jeg synes, det har været en stor gang. Hvis man snakker om Derby eller Demolition Derby, og jeg ved ikke hvad, så synes jeg i hvert fald opbygningen til den her kamp, det har sgu også været ren car crash. Altså, det, jeg har ikke fattet med af, hvad fanden de gjorde med alle de der kampe. Men jeg er sikker på... Jeg bliver lige nødt til at stoppe dig. Ja. Jeg bliver simpelthen nødt til at stoppe dig. Altså, det er jo ikke så tit, det sker, at du fatter så meget af det. Er det? Nej, men altså, der er da helt lost. Altså. Nå, okay. Nå, jamen, jeg skulle bare lige være sikker. Det kunne godt være, det var. Og jeg er også sikker på, at det, meningen er, at de skal dele de her titler op. Ellers, ja, det var overraske mig, inden hvis det sker. Jeg er desværre også lidt enig af, hvem der tager titlerne. Jeg var så ikke lige klar over, hvem fanden der var på SmackDown og hvor og alt det her. Sådan noget kan jeg sgu ikke huske. Men Kim, det er jo lige meget. Du ved godt, det er wrestling. Alt kan ske. Jeg tror ikke, du skal kigge så meget på, hvem der er på det ene eller på det andet. Men det er jo de samme to hold, jeg havde som vinder. Så ja. Jamen altså, vi kan blive enige om én ting i hvert fald. Det er R-Truth og The Miz. Der kommer et eller andet shenanigans-agtigt noget, hvor R-Truth han tager det ene bælte ned og tror, de har vundet, og går ned og så finder ud af, at The Miz... Han skal altså op og have fat i den anden, for at de ligesom... Og så kommer der et eller andet billede op i forhold til det. Altså, den er næsten... Jeg tør næsten kalde den nu. Ja, jeg tror, at Arthur er den, der tager det sidste billede og får det største pop, når han ja. Gør det. Ja, på en, ja, det kan også godt være. Det kunne sagtens være det der med, at The Miz tager det ene, eller et eller andet i hvert fald. Og så Fire Truth. Helt vildt, som om de har vundet verdensmesterskabet, hvor efter han så får indset, vi skal også have det andet. Ja, det kunne, ja, der er alt er i spil, David. Jeg kan sagtens se det. Men jeg siger bare, altså DIY, ja, det er dygtige wrestler, de kan en masse. Men prøv at du kan ikke engang redde det tag team, om du så gav dem begge bælterne, og du bookede dem helt fantastisk. Men det er Triple H, der ja. Ja, men jeg er da lige glad med, hvad det er. Prøv at høre. Ja, det er ikke. Nej, det ved jeg da godt, Triple H ikke er. Men jeg er da ligeglad med Triple H, hvad han tænker, hans drenge, altså, få dem nu væk. Jeg gider ikke at se på de to, de er så dygtige, det er jeg ikke så kun i tvivl om. De sælger ingen billetter. Der er jo mere stille, end der er en tur i kirken, når der bliver sagt fader, hvor der er helt stille, og den eneste, der snakker, det er præsten. Sådan er det jo også, ligesom når DIY kommer ind, der er jo ingen pop eller noget som helst. Jeg synes, de skal gå. Vi får et face tag team, og så får vi et heel tag team, der tager den. Og det heel tag team, det er en, de allerede har prøvet af. En, der også er rimelig populær. En, der fik et rigtig stort pop i Australien. Vi skal A-Town Down Under. De tager de andre bælter. De er modige. Vi skal prøve noget nyt. Vi skal starte et tag team, der kan lave en masse ballade. Der kan skabe noget godt uro. De kan lave nogle gode kampe. De to begge. Det er jo bedre valg. Det er du ret i. Men jeg tror det ikke. Nej, men altså, nu er det heldigvis ikke Triple H, der skal booke den her. Det er os, der sidder og gør os betragteligt klogere end ham. Så jeg kan ikke se noget. Altså, det må også stoppe med det der med, at de forsøger med de der, hvad kan jeg kalde det, skumgummi-løsninger, ikke? Hvor man, ja, jeg gider ikke det der kedelige noget. Nu skal vi have noget mod.
Nu skal han tør at vise, at han tør at træde lidt ud af, at sine egne små drenge, han har holdt i hånden og sidder og nusset lidt. Lad os nu få noget mod. Lad os nu få et ordentligt, og lad os se A-Town Down, der kan provere og kan lave nogle gode rullefald ind i ringen. Jeg kalder den A-Town Down, bliver de andre. Det bliver de lysen med. Ja, jeg er altså også bange for, at han tager dem, han har holdt i hånden hele vejen. Det er hans drenge. Jamen, yes. Hvorfor skal vi se? Det er jo en elendig booking. Den eneste, der gider se det, det er ham selv. Hvem gider se det? Der er jo ingen, der gider se den. Ja, jeg ved godt, du gør. Og Kim åbenbart også, men altså, jeg håber trods alt, verden er klogere. Nej, jeg synes, de er her at ringe. Altså, røvsyge som babyfaces, men altså... Jeg synes, de er dygtige wrestler. De er dygtige wrestler. Det har jeg heller ikke sagt. Men det har jeg heller ikke sagt, at de er dygtige, men jeg siger bare, lad os nu se noget mod i de bookinger i stedet for. Altså, det bliver altid min kæphest, når vi skal snakke tag team. Jeg synes, han der er Mr. Wrestling. Hvad er der nede af? Ikke Jumper, den anden. Hvad er der nede? Johnny Wrestling. Johnny Wrestling. Jeg kan ikke snuppe ham. Jeg synes, han er det mest. Han laver det der åndssvage, hvor han leger surfbræt, eller hvad det er, når han forsøger at hoppe ind i nogen. Altså, jeg har set Rosina, der havde mere personlighed, end han har. Ja, det er rigtigt. Det var i hvert fald lidt blandede meninger. Nu synes jeg kunne begynde at mærke, at der var lidt knitren, og jeg tror, vi kan lige så godt hoppe ud i den. Vi skal have bror mod bror. Vi skal have main event Jey Uso mod Jimmy Uso. Kim, hvad kan vi forvente os af den her kamp? Det er jo i hvert fald en kamp, de begge to har ønsket, og vi har tidligere set, de har teaset den for lang tid siden. Nu får vi den. Hvad kan vi forvente? Altså, jeg håber, vi får en bedre kamp end The Hardy Boys, da de mødte hinanden til WrestleMania, og jeg tror ikke, vi kan få en lige så god kamp, som da Hart-brødrene mødte hinanden, men så en god blanding der midt imellem, fordi det er som Owens, de har en helt anden stil, og jeg synes, de virker som om, at de går altså, når de superkicker hinanden, så bliver der i hvert fald ikke lagt fingre imellem, der bliver altså bare sparket til. Så jeg har lidt på fornemmelse, at den kommer til at blive lidt, den bliver en lidt hard hitting kamp den her. Men jeg er rigtig i tvivl om, hvem der vinder den, fordi igen hvem jeg synes og hvem jeg måske tror, det er ikke helt det samme. Men Kim, vi kan ikke sidde her med de der politikersvar. Det ordner de inde på Christiansborg. Nu skal du sige, hvem vinder og hvorfor. Jamen, så siger jeg Jimmy Uso, fordi jeg tror, at alle andre Bloodline-medlemmer er nødt til at vinde, fordi Roman han taber. Så er jeg ligesom derhen af. Ja, så smider de Roman ud til sidst. Det er ligesom den vej, jeg tror, det ender. Ja, interessant, interessant. Jamen, David, er du enig med Kim? Jamen, af en anden grund. Jeg er faktisk enig. Men det er en anden grund. Jeg tror på, at Jimmy Uso, han vinder. Men af den grund, at så får Jey ikke sit payoff, og det inspirerer ham til at faktisk komme og forsøge at blande sig i alt, hvad der kommer til at ske i The Bloodline-historien her, og forsøge at hjælpe den der vej. Hvis du forstår mig ret. Jeg tror på, at det vi kan løbe ind i, det er, at Jey han skal holdes lidt nede her, for at han kan være inspireret til at hjælpe lidt til, når det er, at de kommer ind i det her kloster. Og det er sådan en spoiler til min... det er fordi, at jeg tænker på hele showet, og det jeg ser, der kommer til at ske, det er, at The Rock og Roman går over på Night One. Og derfor hold igen med det. Nej, men det er fordi, jeg kan ikke svare på den her, uden at have svaret på den, for jeg tror, at de to ting hænger ufornægteligt sammen. Og derfor er behovet jo for, at Jey, han skal have et horn i siden på Brother Jimmy på dag 2, så han er nødt til at komme ind og stoppe Jimmy for at gøre noget som helst med Cody på den der vej der. Og det er det, jeg tror, det kommer til at være. Jeg tror, at Jey mister sit moment, fordi han skal være involveret i main eventen på dag 2. Interessant, interessant. Jamen, jeg har et helt tredje argument.
og hvorfor det bliver Jimmy. Fordi der er jeg faktisk enig med jer. Og det er jo, at der WWE, de kan godt lide at følge en bestemt formular. De kan godt lide at gøre det rigtigt. Og til alle brother versus brother kampe på Mania, der har det altid været den onde bror, der vinder. Det var Owen over Bret Hart. Det var Matt Hardy over Jeff Hardy. Så hvorfor skulle Jimmy ikke også tage den her? Men jeg ser også argumentet for, hvorfor Jimmy skal tage den. Jimmy har mest brug for det, hvis vi skal holde historien i gang, bror mod bror, gående fremadrettet. Jake har sagtens klart nederlag her. Det kan give ham nok rigtig momentum. Få ham lidt ned. De kan fyre videre. Der, du har mulighed for at krydse en masse ting. Jake kan blive blandet lidt sammen med den, ja, tease, som du allerede har været inde på, tease lidt. Den historie, der skal bygges videre på efter Mania. Så jeg ser klart, hvis det er, at du ligesom skal give Jimmy noget momentum, så skal han tage sejren her, fordi ellers så har jeg rigtig, rigtig svært ved at se den historie gående fremadrettet få noget tyngde. Jeg synes faktisk, forsker her, jeg synes, det er synd, at den kommer til at stå i skyggen af main event feuden her, fordi jeg synes, de to gutter kunne sagtens bygge det op og bære det selv bare på de to. Men den kommer til, fordi det er WrestleMania 40, og fordi det er det her store main event, to main events i træk. Det er blevet da helt sikkert de sidste to kampe på begge shows, der feature den her feud, så kommer det til at handle om den. Og der kommer det her til at være en del, et kapitel i den historie, af det, jeg ser. Men jeg tænker, at de kommer til at gøre det. Jeg synes, at den har været bygget super godt op over lang tid, og det er på den fede måde, de har gjort det. Så det er en kamp, jeg glæder mig til at se, som også godt kunne gå hen og blive mega underholdende. Jamen, jeg er fuldstændig enig med dig, David. Og det der altså er lidt skræmmende her, vi bliver simpelthen nødt til at tage os lidt sammen. Det er, vi sidder og er ufattelig enige. Det virker jo næsten som sådan tre middelalderne mænd, der sidder med en kop kaffe og en lakridspibe, så bare sidder og nikker, når den ene har sagt noget og er enig. Jamen, det er jo lige før, Kim. Altså, man kan jo godt sidde sådan lidt og tænke, at der er brug for lidt mor og far. Jeg tænker, at nu... Jeg har en kasse lakridspiber herinde, faktisk. Ja, der kan du bare se. Altså, det må næsten være vores... ting til næste gang. Der kan vi overveje, at vi alle sammen skal have en lakridspibe med. Men jeg synes også, altså, der er ikke så meget mere at sige til den her. Jeg synes, vi skal videre til IC title-kampen mellem Günther, der ringgeneral, mod The Ultimate Underdog, Sami Zayn. Kim, du kender jo Günther. Hvad tror du, der kommer til at ske i den her kamp? Ser vi et titelskifte? Nej, det tror jeg ikke. Jeg tror, at Günther, han kører den her rimelig sikkert hjem. Altså, jeg tror, at det egentlig kan blive en rigtig fed kamp, for det er lige sådan en kamp, Sami Zayn vi elsker, du ved, altså med det her, med at kan være ham, der får tjeven og gør comebacket til sidst, og lige ved at vinde, og det er faktisk også den måde lidt, den kære Günther, han har kørt hans kamp på det sidste lang tid, mange år, det er også, at du ved, der kommer det her spænding til sidst. Jeg kan ikke finde ud af det her med Chad Gable, hvad hans rolle bliver i. Jeg hørte faktisk et eller andet, og det kunne egentlig være meget sjovt, synes jeg, hvis Chad Gable, han koster Sami Zayn kampen, og slår sig lidt sammen med Günther i stedet for. Men jeg kan ikke rigtig se nogen logik i det, men det synes jeg, det kunne være meget sjovt. Men altså, jeg er sikker på, at Günther vinder den her kamp. David, jeg tror at faktisk, nu kommer jeg med et vildt bud, jeg tror, du er enig med Kim. Ja. Det, jeg kan godt lide Sami. Jeg kunne også lide ham, da vi havde ham i Ulstrup her i Danmark. Og super, super flink fyr, og han er den der underdog, man bare elsker at hæppe på. Men jeg vil bare lige sige, at jeg har vundet over begge to. Ja, ja. Ved du hvad, David? Undskyld, jeg også lige afbryder. Jeg tror, vi bliver nødt til at notere det i show nu. P.S. Chaos har slået begge wrestler. Og taget en titel fra Günther. Okay, godt. Vi skal nok notere det, Kim. Og videre på showet. Så jeg tænker ikke, at det er her, han skal smide titlen, Günther. Han skal køre den videre. Vi kommer til at få det store facepop i løbet af WrestleMania, men det bliver ikke her. Det tror jeg ikke på.
det er for tidligt. Og det lyder forkert at sige, når vi snakker om et, hvad han på, 660-ish. Det er jo helt sindssygt, hvor mange dage han har holdt den titel. Men det er ikke tid til et skift nu. Der skal bygges noget bedre op. Det skal ikke være the ultimate underdog, skal slå om. Det skal være en, der kommer, hvor man sidder med følelsen af, det her det er faktisk noget, der kan lade sig gøre. Det her det er faktisk en kamp, hvor man er i tvivl om, hvem af dem det er, der går ud med titlen bagefter. Den her titel her betyder noget lige nu, fordi han har holdt den så mange dage. Og så lader den gå på en underdog, der kæmper op derfra. Det er en fed historie, men det er ikke den, der kommer til at være i fokus. Så tror jeg ikke på, så jeg tror ikke, det giver den videre. Ikke endnu. Ja, jeg gider ikke at komme med så meget mere, end at jeg begyndte at retainer. Der er ikke nogen grund til at sidde og koge mere suppe på den del. Jeg synes bare, vi skal springe hurtigt videre til Women's World Championship. Mami mod The Main. Rhea Ripley mod Becky Lynch. Kim, er det The Main eller Mami, der tager den? Det er helt sikkert Mami. Hvorfor, tror du? Fordi hun er det største navn, de har. Hun er i top 5 over alle, både kvinder og mænd, og hvad du ved, der skal skrabe sammen. Mega over, selv og mega meget, og er bare the shit. Altså, jeg har svært ved at se, hvem der lige skal kunne vinde over hende sådan i forløbet. Og igen, fordi WWE ikke er bange for tydeligvis at køre nogle lange title reigns for tiden, så jeg kan ikke se, hvorfor hun ikke også skulle have et vej, lige at sige. Så jeg er 100% sikker på, at Mami, hun bliver med at være on top, som hun siger. David, er du også sikker? Er Mami stadigvæk også on top hos dig? Jamen, det er jo, vi er jo kedelige her. Vi har ikke så meget at diskutere, fordi at det er jo rigtigt. Hun har simpelthen for meget vind i sejlen, og hun gør det simpelthen for godt til, at de skal pille den titel af. Becky er et stort navn, det er hun. Men det er ikke, hun er ikke klar, Rhea, til at få pillet den titel af hende. Den skal forblive der, hvor den er. Jamen, jeg synes også, Mami, hun stadigvæk skal være on top. Og det skal hun af flere grunde. Becky Lynch er en rigtig god modstander til at underbygge og understrege, at Rhea Ripley, hun er dominerende. Og selvfølgelig tager Rhea Ripley en sejr her. Jeg kan ikke rigtig se argumentet for at give Becky bælte. Så skulle der være bygget noget mere op. Becky Lynch er en super god modstander, der har været lidt feud frem og tilbage. De har hadet til hinanden. Vi så de jo nærmest ved at rykke hovederne af hinanden på det seneste Raw. Men den er der bare ikke rigtig endnu. Og, altså, der er ikke en modstander, hvor man tænker, at det er hende, der skal tage bæltet af Rhea Ripley. Det kan være en Jade Cargill, det kan være en Bianca Belair, der kommer tilbage, eller hvad der nu sker, men det skal ikke være Becky Lynch, The Man. Så jeg går også med Rhea Ripley, at hun retainer. Og så skal vi til main event time. Vi skal til kampen, som har været the talk of the town. Der har været snakket alt muligt. Der har været den vildeste opbygning. Vi har nærmest set The Rock skabe sin egen spillefilm ja, i form af afstraffelse af Cody Rhodes. Vi skal til kampen som den the greatest tag team match of all time. The Rock og Roman Reigns mod The American Nightmare, Cody Rhodes og Seth freaking Rollins. David, du har jo allerede varmet op til den her. Du har så gerne vil snakke om den. Du har teaset din holdning. Lad os så få lidt mere kød på benen. Jeg tænker, at det her det kan blive en kamp, som skuffer, hvis jeg skal starte der. Jeg tror, kampen kommer til at skuffe. Alene af den grund, at de har tre af de her gutter, som skal præstere dagen efter igen. Og en af dem bærer rundt på en knæskade, og den anden er det babyface, der skal til store moment dagen efter. Jeg tænker, at vi får en kamp, der ligger op til dagen efter. Den her kommer ikke til at være WrestleMania Weekend Showstealer. Der kommer store reaktioner og lange entréer. Altså, der er tid til at hente popcorn, der er tid til at lave popcorn.
der er tid til at gå ud og høste majsen, og så få popcornene produceret den vej, og stadigvæk have dem klar, inden kampen den starter. Men kampen i sig selv tror jeg ikke bliver noget spektakulært, andet end at jeg tænker, at det bliver Bloodline Rules, der kommer ud herfra, fordi vi skal have en babyface, der er i konstant modvind dagen efter, for at han kan få de der store pop, når han endelig står der i Cody. Så, og jeg tænker, det bliver interessant at se, om The Rock han kan udføre en kamp, uden at ligge og hive efter vejret fuldstændig gasset. Men den har han jo, der er jo blevet knyttet en kommentar til det. Han har jo selv påstået, at det har været en del af spillet, at folk skulle tro, han ikke var i form. Ja. Køber du den? Det vil jeg sgu også sige, hvis det var mig. Men er det ikke det, der hedder at sælge den godt? Er det ikke et godt sælge? Aller plus størrelse gør, at det tror jeg bare ikke er sandsynligt. Jeg tænker det. Men de skal også passe på Seths knæ og Cody. Han må, det værste, der kan ske, det er jo, at Cody han bliver skadet i den her kamp. Det må bare ikke ske. Han skal passes på, så han er klar til dagen efter. Okay, jamen så er mit spørgsmål. Hvad tror du det største moment i kampen bliver? Jeg kan se The Rock sætte op til sin people's elbow, og så Cody han går efter den her, han forsøger at reverse sig ud af det her i til noget crossroads, men bliver selvfølgelig røvrendt af, hvad hedder han, Solo Sikoa, der står og ringer sig. Jeg tænker, der kommer noget false finish værk til sidst, hvor de kører den forholdsvis safe. Og så har jeg også en lille snært af mig, der føler, at vi får en Drew McIntyre interference. Ja, og jeg kan godt forstå, at du siger, at vi kan få det. Fordi der var jo den gode sleazy Paul Heyman, hvor man så, han stod og snakkede med den gode Drew i baggrunden. Så må ikke der er et eller andet i, som The Rock vil sige, something is cooking. Og det er nok en god Drew, der skal gøre et eller andet ved Seth. Den her kamp handler om at sætte de to titelkampe op til dagen efter. Uden tvivl. Så hvem pinder, hvem tager pinde? Må ikke det er The Rock, der skal pinde Cody. Kim? Lad os høre dit take på kampen. Jamen, jeg er ikke helt enig med David i det. Altså, jeg tror, at den her kamp den får lov til at være wrestlingkampen af, hvad skal man sige, de to main events. Jeg tror, dag to, det bliver brawlen, hvor de bare skal slå hinanden med og interference og alt muligt run-ins og pis og lort. Der tror jeg ikke, man behøver at være ret meget klar. Så jeg tror, den får fuld gas på dag i de main event, altså så meget som de nu kan. Altså, igen, The Rock kan måske ikke give den fuld gas sådan på niveau med de andre, men jeg tror ikke, der bliver holdt noget som helst igen her. Jeg har hørt, The Rock han har drukket det samme sviskejuice som AJ Styles, vi skal snakke om lidt senere. Ja, men det har han viskeret i årtier, tror jeg. Det er ikke noget nyt. Der er sgu et eller andet i det der sviskejuice. Og jeg tror, det bliver Roman, der pinder Cody. Ja, hvorfor, Kim? Hvorfor tror du ikke, det er The Rock? Der kunne jeg godt, nej, der var du jo igen, hvis det var mig, så ville jeg booke det sådan, at det var Roman, der pinnede Cody, fordi så kan han se stærk ud til, når han taber dagen efter, og når hele hans Bloodline-familie siger, at han ikke er god nok længere, så kan han stadigvæk sige, jamen prøv at høre, det var egentlig mig, der, eller folk ved, at det var ham, der pinnede og har vundet dagen før og året før over Cody, og så han ligesom kan bakke det op. Og det er netop der, hvor jeg faktisk er helt uenig, fordi han slog Cody året før, så han ikke brug for at gøre det nu, men det ville kunne så en fantastisk SummerSlam feud mellem The Rock og Roman, hvis det er, at det er The Rock, der faktisk pinder Cody, og Roman så taber dagen efter til ham. Så har han det der, why couldn't you pin him? I did it. I deserve the seat at the head of the table. Jamen, det kan også sagtens være, men jeg tror det ikke. Det var ikke sådan, jeg ville gøre det, hvis det var mig. Nej, okay, interessant, fordi det er jo det, der gør det spændende, at den her kamp netop er med til at bringe rigtig mange synspunkter, rigtig mange følelser frem, rigtig mange interessante vinkler på det her, fordi der er jo så mange ting i spil. Og jeg ligger nok et sted midt imellem og dog, så ser jeg helt klart en sejr til The Bloodline. I form af The Rock og Roman Reigns.
Altså, der er ikke nogen tvivl om, vi så en lille lækker forsmag på Raw, hvad er en Bloodline Rules kamp. Det er run in, shenanigans, alt muligt. Det flyver rundt til højre og venstre. Jeg er sikker på, at vi skal have statueret, når The Rock render rundt og kalder sig selv som heel, altså The Final Boss, så skal vi have statueret, at han er The Final Boss. Det er ham, der er sværest at tage ned. Det kan godt være, Roman er Heavyweight Universal Champion, men The Rock, det er altså ham, Cody skal nedlægge i sidste ende. Så selvfølgelig, som David siger, pinder The Rock Cody Rhodes. Men, jeg tror ikke, at vi ser feuden Cody Rhodes eller Roman Reigns, The Rock, til SummerSlam. Den tror jeg, det er en WrestleMania-kamp. Det synes jeg, det er. Altså, det er sgu lidt for The Rock, han skal også bruge lidt tid, og han er nok, han skal lige drikke lidt sviske juice, før han er klar igen og restituere, og så videre. Eller måske tage lidt mindre sviske juice, for jeg tror, det er problemet, man har taget lidt for meget. Men det kommer vi også ind på lidt senere. Det synes jeg også, der er en anden wrestler, der måske kan være lidt hæmmet af at drukke det samme sviske juice som The Rock. Jeg er okay med referencen, men jeg hader sviske juice. Jeg kan ikke... Jamen, det er rigtigt. Jeg kan godt forstå det. Men det er også derfor, ikke? Det er noget farligt noget, David. Ja. Jeg tror, der bliver rigtig mange implikationer. Jeg tror, det skal statueres, at The Rock, han skal fremstå som simpelthen uhyggelig. Det er ham, der afstraffede Cody. De skal bygge op, at det Cody skal op imod, når det er Bloodline Rules, det er alt. Alle odds er imod Cody. Alt peger på, Cody taber. Selvfølgelig taber han. Han kan ikke klare det. De fik kæmpe pryl på Raw, hvor de lå og blev pisket med bælterne. Hvor meget mere ydmygende kan det være? The Rock har gennemtævet Cody Rhodes og fået ham til at bløde og smurte blodet på. Og som The Rock siger, det eneste, der mangler på det her bælte, it's Mama Rhodes' tears. Så vi ser nok Mama Rhodes ringside, som græder, hvor The Rock er henne og gør et eller andet protest, så han får smurt nogle tårer på det bælte, bare for at kunne ydmyge Cody Rhodes endnu mere. Men var vi ikke stort set enige i alle kampene resultatmæssigt? Kun et sted, vi var uenige, og det var i tag team kaoskampen, hvor der var et af tag team, som vi lige var uenige i, om vi skulle have Nebula, der var ikke Down Under eller det var DIY. Ja, det var mig, der kom med den kloge betragtning. Ikke? Og det kan vi ikke gøre, men jeg tror også, altså, og så er jeg jo enig med Kim på det punkt, jeg kan ikke se, hvorfor de skulle holde igen i den her kamp. Jeg tror, pedalen bliver banket i bund. Vi får fuld knald på. The Rock har også behov for at vise, at han kan stadig hang with the guys. Det eneste problem, der så kan være, det er, at The Rock kan blive skadet. Men det er jo så en anden ting. Det må vi tage, når tid er. Men jeg kunne sagtens se, at vi får en sindssyg vild kamp, hvor han slutter den med... et eller andet, han kalder sin finisher The Final Boss, et eller andet. Men David, hvad, du er ikke helt færdig, kunne jeg se. Det er bare mest, jeg er bange for satsen af, at det simpelthen bare går i stykker helt. Det er den, jeg frygter mest for. Det tænker jeg. Det går, hvis man begynder at holde igen. Man er nødt til at bare køre på fuld drøm. Hvis du først begynder at tænke over skader, så kommer de. Men når det allerede er svækket i forhold til det her MCL, så i forhold til, hvad man... Det tror jeg, de har styr på, at smide de ham ikke ind i kampen. Altså, så de har sviske juice plus ananas juice, og kører den. Så kan han ikke mærke noget før om tirsdagen. Så det er jeg ikke så bekymret for. Jamen, men David, Kim, det var punktum for Night 1. Velkommen tilbage, Kim, David. Vi skal i gang med Night 2. Kim har fået lidt Red Bull. David har fået lidt Wasser, som det hedder. Og nu skal vi jo i gang med min yndlingskamp. Den, jeg har set allermest frem til. Kræben af kræben. Det kunne godt have været main eventen. Det er egentlig lidt skuffende for mig, at jeg ikke har placeret den der. Vi skal have Bobby Lashley og The Street Profits mod
The Final Testament i form af den ufattelig skræmmende Karrion Kross og AOP, The Authors of Pain. Kim, jeg synes, du skal få lov til at lægge ud med den her fantastiske kamp, og hvad det er, vi har at se frem til at glæde os til. Jamen, jeg ved sgu ikke rigtig, hvad vi har at glæde os til andet. Det bliver nok lidt en snorkfest. Ja, men altså, jeg gør det kort. Jeg går ud fra, at Bobby Lashley og Street Profit, de vinder. Det er det. David, hvad tænker du om den? Så siger jeg det modsat. Nu skal vi til det tid, vi begynder at være uenige her. Den her, som helt sikkert bliver en showstil, nej, det gør det. Det bliver en kamp, hvor der er plads til, der er plads til, at de kan få lov til at prøve at shine lidt og få deres moment. Jeg tror, efter det, vi så, at de eliminerede hinanden der til Royal Rumble, Karrion Kross og Bobby Lashley. De er nødt til at gøre et eller andet for at retfærdiggøre deres plads her på det her card. Så jeg tænker, de kommer til at faktisk at give dem fuldstændig gas med all-in brawl. Fordi de er nødt til at gøre alt, hvad de kan for, at folk ikke siger, hvad lavede de der. Jeg tror, den går den anden vej. Jeg tror, at den kommer til at gå til The Pride. Alene fordi... Men så er du jo enig med Kim. Nå jo, ja, jeg er enig. Ja, men jeg tror, at det kommer til at gå ned til Bobby Lashley og Karrion Kross, der tror som de sidste to, hvor de andre, de ligger fuldstændig smadret. Jo, de vinder. The Pride vinder. Det er jeg vil godt være uenig. Men jeg kan ikke se... Bare rolig. Det er vi. Jeg kan ikke se, at den går den anden vej. Jeg vil rigtig gerne gøre det, men alt, hvad jeg har set indtil videre, det har bare peget på, at så skal Bobby Lashley stå og flex kameraen til sidst. Han skal stå og lave. Kan vi ikke skrive os videre? Jo, det skal vi nok hurtigt. Det er jo en Philadelphia Street Fight. Vi skal se våben, vi skal se vilde ting, vi skal se blod, vi skal se en farlig Karrion Kross, som kan skræmme alle. Han er super stærk, store muskler. Altså det bedste ved Karrion Kross, eller det man kan sige, alle er jo ved at blive trætte af både Karrion Kross og Authors of Pain, inden de overhovedet er kommet i gang. Det ser nærmest ud som om Scarlett Bordeaux, hun også er ved at være træt af Karrion Kross, så der er et eller andet helt galt. Men jeg tror, at de så gerne vil have, at vi skal kunne lide The Final Testament, så de bliver nødt til at give dem noget her. Og grunden til, at de har lavet dem til en Philadelphia Street Fight, det er, fordi jeg ser, at det er den måde at beskytte Bobby Lashley og The Pride på. Det vil sige, at de har tabt på grund af, at der er blevet brugt våben. Og så kan de feud lidt videre. Så kan vi få det proppet endnu mere ned i halsen. Vi kan brække os endnu mere over, hvor håbløse Authors of Pain er, hvor kedelige de er, at lave deres double collider, eller hvad de kalder den mest kedelige tag team finisher ever. Vi kan, ja, altså, det bliver bare, de gør sikkert, hvad de kan, og det bliver sikkert en udmærket kamp. Jeg kan bare ikke se mig selv komme til at synes om den. Jeg bliver nødt til at vælge Final Testament ud fra den måde, de har ageret på mest håbløs vis i form af den her booking, men det er egentlig ikke noget, jeg har det godt med at sige, men det er mit bedste bud på det. Og så lad os komme hurtigt videre. Andet er der ikke at sige. For vi skal i gang med LA Knight, yeah, og AJ Styles. Og der kan man jo godt sige modsat noget af det andet, vi har været lidt inde på. Her der faktisk, synes jeg, nu tager jeg ordet lidt, jeg ved godt, det er også første gang, jeg gør det, nu synes jeg faktisk, der har været en ganske fornuftig build-up til den her kamp. Den har været god, den har været lækkert med AJ Styles, der kommer ind og banker LA Knight med en stol. Der har været LA Knight, der tropper op hjemme ved AJ Styles hus og dytter lidt, og de kommer op og slås ude på græsplænen, og politiet kommer og... Det eneste, der så er, det vil jeg give Kim ret i, det kunne være sjovere, hvis de havde taget dem begge to med på stationen, så de også kunne slås videre ind i politibilen. Det var Kims geniale idé, der må jeg bare sige, Kim, der er jeg faktisk skræmmende enig med dig. Og fortsætte igennem, sådan, fra i hver sin celle, ind igennem på trammerne, det, altså, det ja. Har været fedt. Ja, jamen, der er så meget, de kunne have bygget videre, men det kan være, vi kan få det på et andet tidspunkt. Det har været en god opbygning, jeg synes, jeg investeret i den her kamp. Jeg synes, der er
der er noget, uden at der egentlig er noget på spil, så er der noget ære på spil, der skal statueres nogle, der skal skabes nogle storyline gående fremadrettet, der skal skabes nogle karakterer her, der kan virke som en trussel for en eventuelt kommende champ. Og derfor ser jeg ser en god kamp, jeg ser, at vi skal se AJ Styles mod en anden type af wrestler, end det han har været op mod indtil nu. AJ Styles virker så lidt skræmmende stor i forhold til, hvad han normalt plejer at være. Jeg synes, han er vokset betydeligt. Jeg ser en AJ Styles gå over her, fordi jeg ser, AJ Styles skal bygges op til at kunne tage en titelkamp mod, hvis vi får et titelskifte her på dag 2, så skal AJ Styles, er han altid en god, troværdig udfordrer, der kan give en god, der kan lave en god kamp med en hvilken som helst wrestler. Så jeg ser AJ Styles gå over, og det ser jeg ikke på nogen måde ved skade LA Knight. Han er klar til at tage det næste skridt, om enten inden for kort tid blive US champ eller Intercontinental champ. Så ja, mit bud er AJ Styles. Hvad ser du, Kim? Jamen, enig med dig i det hele. Stort set andet, jeg tror, det bliver LA Knight. Så ja, sådan er det. Der er uenighed nu. Altså, nu begynder der at ske noget. Der har vi har faktisk ikke været, nu har vi ikke været enige i to kampe. Det er jo store fremtid. Nej, nu synes jeg, nu kører det. Nu ruller det. Nu er vi i gang. Nu er der uenighed. Nu er der diskussioner. Altså, ikke andet end, at du gav mig ret, Kim, og så det er jo næsten en diskussion i sig selv. David, er du enig med Kaos, Kim? Kimi? Nej, men jeg er heller ikke helt enig med dig. Jeg tror også på, at AJ Styles vinder, men det tror jeg, han gør for, at de faktisk kan få lov til at bygge videre på den her feud. Fordi den virker. Men det føles også lidt som om, hvis den slutter nu, så det har været for kort tid, den har kørt. Den er ikke nået sit apex endnu. Den skal nå længere. Den kan bygges mere, fordi de kan have en kamp til næste pay-per-view. Hvad det hedder? Det er Backlash. AJ Styles skal da vinde den her kamp, for LA Knight kan få sin hævn til Backlash, hvor de virkelig får lov til at bygge de her to op sammen, fordi de er gode sammen. Og det tænker jeg også, de kommer til at blive. Jeg tror, at det her, det kan gå hen og blive en lille, stille og rolig bud på en show-stealer, noget, der kunne lide noget, hvis de bare giver den fuld gas. Og jeg tænker, det kan blive super godt. Jeg tror, at Styles går over for, at det ikke slutter nu. For hvis LA Knight vinder, så er det som om, så er den slut. Den skal have lov at køre videre. Og det er grunden. Jamen, det er jo fantastisk så. Altså, der begynder at være noget uenighed. Og det kan vi godt lide. Vi kan godt lide noget diskussion. Vi kan godt lide lidt forskellige meninger. Og det henleder mig til, at vi skal i gang med den næste, som er en titelkamp, David, som du jo har kaldt tidligere. Du nærmest har ønsket. Det har været din våde drøm af en wrestlingkamp. Måske endda en lidt kinky-agtig, den lidt frække, sexy dream der, hvor vi får den der lidt lækker underlægningsmusik. Så derfor synes jeg, at du skal have lov til at tage os igennem triple threat-matchen mellem champion Logan Paul, The Viper Randy Orton og Kevin Owens. Det er KO-time, og det er det, og den her kamp har været bygget op super godt, synes jeg faktisk, i forhold til, hvad der var, vi så til Elimination Chamber. Det var rigtig, rigtig godt sat op med de her tre gutter. Der byggede de den godt op. Så ved jeg ikke rigtig, hvor meget de så har gjort med efterfølgende her. Det kunne de måske godt have sat noget mere gas på. Men jeg tror, de kommer til at lave en rigtig, rigtig fed kamp, de her gutter sammen. Kevin Owens er manden, der kan præstere de her ekstreme finisher ud af ingenting. Altså 80% af hans moveset er jo finisher. Og så har vi en Logan Paul, der ikke er bange for at tage nogle høje hop. Jeg tror, vi kommer til at få en RKO, I don't know where, på en divende Logan Paul, der kommer, hvor vi får en false finish, men en Kevin Owens, der kommer til at gå over til. Altså, jeg tror, vi kommer til at have et øjeblik, hvor vi lige tror, det er Orton, hvor der kommer en RKO ud af ingenting på et voldsomt et eller andet voldsomt high spot, men en KO, der går ind og tager den her titel, også fordi det giver noget ekstra benzin til bålet her. Jeg tror, det bliver en Kevin Owens, der stjæler den.
Han er the master of the finishing moves. Alle hans moves er jo finishers. Han kan jo slutte en kamp hele tiden. Jamen altså, jeg kunne ikke være mere uenig, David. Altså, jeg kan slet ikke se Kevin Owens gå over her. Jeg synes, den ligger lige til højre benen. Den ligger til, at den gode Logan Paul, han bruger the brass knuckles igen. Dommeren bliver distraheret. Han laver et brass knuckle, eller med en prime flaske. Hvem ved, vi skal jo have lidt product placement. Udover at vi nok også har en stor prime flaske på selve canvasen, kunne jeg sagtens se. De har jo betalt en formue for den reklame. Jeg synes ikke, tiden er inde til at pille bæltet af Logan Paul endnu. Jeg synes, han har leveret som en rigtig god heel champion. Jeg synes, der er mere i ham. Der er slet ikke klar endnu. Jeg ser ikke nogen grund til at lade ham miste bæltet endnu. Der er to, der kan KO er med for at tage pinnet af Logan Paul, og for at beskytte Randy Orton, for at du stadigvæk har ham i baghånden til ham, kan du også putte ind alle steder. Randy Orton er jo bare borger for kvalitet. Vi får selvfølgelig en RKO out of nowhere, men der ser jeg Logan Paul slå Randy Orton ud med brass knuckles og pinner Kevin Owens. Jeg ser Logan Paul, han retainer. Jamen, så siger jeg sgu Randy Orton, så har vi en på alle kampene, eller på alle tre, så det bliver sådan, jeg siger. RKO, US champ, sådan er det. Og tror du, det er, fordi han hører nogle stemmer, der fortæller ham, at han skal gøre det inde i sit hoved? Det kan godt være, han hører nogle stemmer i hovedet, der siger det, ja. Altså, jeg synes lige, vi skulle have en lille reference der. Jeg synes, altså, vi skal have lidt ordspil, vi skal have lidt, vi skal spice den lidt op, jo. Jamen, jeg ved ikke med jer andre, men jeg hører tit stemmer ind i mit hoved, så jeg kan sagtens sætte mig ind i Randy Orton. David, jeg kan godt forstå, jeg vil altså også blive en lille smule bekymret. Nu har vi siddet her i lidt over en time og snakket, og så begynder Kim at snakke om, at han hører stemmer ind i hovedet. Tror du ikke bare, det er, fordi han hører vores stemmer ind i hovedet, og han er forvirret? Jo, han hører noget klogt. Det er det, han... Ikke? Men uenighed. Fantastisk. Det kan vi lide. Vi kan lide noget wrestling-diskussion. Men Kim, hvorfor tror du ikke, at de lader Logan Paul retain? Nu bliver jeg nødt til at spørge dig. Jamen, det gør jeg egentlig også, men jeg gider ikke have det samme resultat som de andre, så derfor sagde jeg Randy Orton. Jeg troede egentlig også, at Logan Paul ville retain til at starte med. Eller det var også det, jeg ville have sagt. Men nu siger jeg det modsatte, fordi vi skal have en hver. Det var også derfor, jeg bevidst tog den først, fordi jeg vidste godt, hvad du ville sige. Ja, ja, lige præcis. Så jeg synes, du skulle... Jeg skulle lige se, om du ikke kunne dy dig for at være Rasmus modsat, og det kunne du selvfølgelig ikke. Nej, det kunne jeg nemlig ikke. Nej. Det var jo rigtig fint argument, og jeg tror også helt sikkert, at den her kamp bliver også rigtig god. Vi kommer til at se nogle fede spots. Det er jeg slet ikke et sekund i tvivl om. Men vi skal jo ikke kun vælge ved den her kamp. Vi skal jo videre, for vi har jo lidt mere på kartet. Vi har jo en Women's Championship kamp. Io Sky, Genius of the Sky mod Bayley. David, hvad kan vi forvente her? Altså, fordi der er jo... Bayley skal da tage den titel, og det gør hun da også. Det er da helt sikkert. Og der kommer nok også noget damage control ind over, men hvis de nu har fået en masse tæv til dagen før, så er de måske en lille smule ramt. Kan vi så se en damage control, der går ind og prøver at blande sig, og så måske se de tre stærke sorte kvinder komme ind, og så sørge for, at de ikke får den store afgørelse. Og så vinder Bayley, og så kan de fejre den. Fire kvinder i ringen sammen. Bayley sammen med de tre Bianca Belair, Jade Cargill og Naomi. Og så kan de stå og pege lidt op på... Så kan de alle sammen stå og pege lidt rundt over det hele. Det kan være, de kan se en ude i publikum, de kender, de kan pege lidt på. Jeg tænker, det er ikke en kamp, som har mig helt op under taget her. Jeg synes, jeg bygger den fint op. Det er ikke det, men det er ikke, jeg kan mærke, jeg har ikke den der hype der på den her kamp. Jeg håber lidt, den giver mig noget, jeg ikke forventer her. Jeg håber, jeg får en overraskelse til den her. Men jeg tænker, der bliver et eller andet med damage control, der har fået nogle bank dagen før, og så er der noget feud der,
de ikke er helt færdige med. Så det bliver Bailey. Okay. Interessant. Kim, er du enig med David? Ja, det er nok lidt, men jeg går alligevel med at sige Io Sky, fordi det er det, jeg ligesom håber på. Så det, jeg siger Io Sky, fordi jeg synes, hun er en fantastisk wrestler. Så jeg håber, og så håber jeg på, at hun beholder sin titel, fordi det er det, jeg helst vil have. Så det går jeg med her. Der går lidt med hjertet, ikke så meget med hjernen. Men Kim, altså, man kan jo ikke rende rundt og bygge sine predictions på håb. Jeg kan. Okay, så kan jeg ikke, så kan jeg jo ikke rigtig sige så meget. Men jeg bliver også bare nødt til at være sådan lidt lusen i svinepelsen, være lidt ikke modsat, men alligevel komme med lidt mere substans i stedet for bare at håbe på noget. Jeg tror på af flere grunde. Et, vi skal ikke have damage control fuldstændig decimeret. Så derfor så tror jeg, at Genius of the Sky, hun retainer. Hun er ikke helt færdig endnu. Vi kan godt bygge lidt videre på den her feud. Nogle vil sige, ja, Bailey skulle have den til WrestleMania. Alle kan ikke få et WrestleMania moment. Og så jeg tror, at Io Sky retainer, men hun retainer for at der skal bygges op til en kamp til SummerSlam, hvor det var damage control kom tilbage. Det hele startede på SummerSlam. Det hele slutter på SummerSlam mellem Bailey og Io Sky. Der får vi sat punktummet, hvor Bailey piller bæltet af hende. Vi ser enten en no contest her, en DQ-kamp, hvor at Io Sky retainer, fordi damage control kommer ind. Vi kan ikke både få den der nye fraktion med, hvad hedder det, Jake Cargill, Bianca Belair og Naomi, de kan ikke få dobbelt op på alt det gode. De bliver holdt ude for den her kamp. Jeg ved godt, at jo, det kan vi godt. Det får vi ikke. Jeg går med Io Sky retainer. Jeg ser ikke, ja, Bailey har selvfølgelig fortjent meget, og hun har kæmpet og frem og tilbage, men jeg synes ikke, Bailey skal have det her moment. Jeg synes, Io Sky skal retaine. Bailey har ikke brug for bæltet. Bailey er en stor stjerne, det er der ikke nogen tvivl om. Så lad hende jagte lidt mere. Jeg synes, hun skal jage bæltet lidt mere, før hun skal have det. Det har været lidt for nemt bare at vinde en enkelt Royal Rumble. Det er ikke en særlig stor præstation. Det kan være jo gøre. Det kunne jeg også, hvis den lige skulle være. Så lad os vente lidt. Lad os få det rigtige punktum. Og det rigtige punktum, det kommer til SummerSlam mellem Bailey og Io Sky, hvor det hele starter. Så ja. Det er min. Men nu skal vi til det. Vi har to lækkerier af kampe tilbage. Jeg tror ikke, det her bliver rækkefølgen, for det var lige voldsomt nok. Vi skal have World Heavyweight Championship Seth freaking Rollins The Champ mod The Scottish Psychopath Drew McIntyre. David, hvad ser du? Jeg ser en Drew McIntyre, som skal have lov til at sende Seth Rollins på rehab med hans knæ, og så bygge op til hans kamp til med CM Punk, når Punk han vender tilbage. Fordi det kan sælge nogle billetter. Drew, han vinder. Det er, ja, de har bygget den rigtig, rigtig godt op, og det har været godt sat op. De har måttet arbejde med noget, de ikke havde planlagt fra starten af, fordi det var helt klart, at det skulle have været en anden sammensætning, der var med noget Rollins og noget Punk. Og nok også, måske også Drew skulle have været inde over, men der skulle have været en anden sammensætning. Seth, han skal have tid til at rehab det knæ, så det bliver stærkt igen, fordi ellers så kører han på halv gas og hele tiden med fare for, at det bliver endnu værre skadet. Så det skal være Drew, der går over. Og det skal nok blive en fed kamp med fuld knald på. Det er to rigtig, rigtig dygtige workere, og jeg tror, det kommer til at være en af de der kamp der, hvor jeg sidder og kommer i tvivl om, jeg faktisk muligvis sidder og ser en AEW-kamp med fantastisk wrestling, eller om jeg sidder og ser en sports entertainment match. Fordi vi ved jo godt, hvor mit hjerte ligger henne, men jeg tror, det helt sikkert kommer til at være en kamp, hvor jeg kommer lidt i tvivl, om det faktisk er noget, hvor de bare får lov til at give den 100% gas. Jeg troede ikke, vi måtte fan på podcasten.
David, jeg sidder faktisk og tænker lidt. Jeg synes, det er det, man kalder et langt billede op, du lavede der. Det er jo næsten smukt, David. Altså, det er jo poetic justice. Det er ikke lavet et kort billede op. Nej, jamen, hvorfor vidste jeg, så du kan sige det? Og Kim kan ikke lave det langt. Nej. Så alt i alt, rækkerne falder på plads. Men David, jeg bliver nødt til at spørge dig om én ting, fordi jeg sidder her, og på nogle punkter synes jeg, du har ret i noget, men jeg synes, der mangler en lille vinkel på den feud. Og det gør der i form af, hvem har været drivkraften? Hvem har du set som drivkraften i den her feud? Hvem har drevet den fremad? Hvem har været med til for alvor at skabe? Det er Drew. Altså, det er da helt klart Drew McIntyre, der har bygget det her op på den fede måde. Altså, han har været, jeg elsker, at han sætter sig helt iskoldt, skrædder stille på kommentatorbordet og går og prøver på Punk. Punk, der står og prøver på at trash talk alle deroppe i ringen, fuldstændig oblivious af, hvad det egentlig er, hans rolle er. Og så sætter Drew sig bare ned i skrædder stilling over for ham og pisser ham af. Elsker det. Elsker det. Rigtig flink fyr, Drew. Vi havde ham jo også over i Danmark lige kort. Rigtig behagelig at tale med. Flink fyr. Og jeg håber det bedste for ham, og han gør det super godt i øjeblikket. Han arbejder pisse godt. Han fortjener at få lov til at være transitional champ, indtil han desværre så højst sandsynligt skal gå over til den her ustoppelige maskine, der ikke kan kigge på en promo uden at komme til skade. Jamen, Kim, ser du det samme? Rører du i samme retning som David? Ja, jeg kunne godt tænke mig, at du fik det her moment, men jeg går med at han vinder. Og Damien Priest casher ind og bliver ny champ. Okay. Men hvorfor tror du, at Damien Priest casher ind her? Det tror jeg, fordi at han skal have en titel på et eller andet tidspunkt. Han skal have noget ud af den Money in the Bank. Og igen, sker det på WrestleMania, så kan de redde den lidt, hvad skal man sige, svage Money in the Bank-periode, han har haft her, hvor han ikke rigtig har gjort noget. Så det er den eneste måde, jeg synes, de kan gøre det lidt godt igen for Damien Priest, hvis de skal ham til at virke som en farlig udfordrer og en farlig, eventuelt farlig champ, så er det en god måde lige at gøre det på. Og Seth Rollins vil stadigvæk vinde en kamp. Jeg kan ikke se Seth Rollins tage to kampe, når han har to kampe til WrestleMania. Det er simpelthen, det er nok hovedrunden. Okay, interessant. Jamen, jeg er enig med Danmarks stærkeste wrestler i form af Big D, Big Guns, Big Daddy D. Det tror jeg, det er, at altså, alt peger til, du skal have det bælte på. Han skal bære det i tilpas lang tid, hvis glasben han kan holde uden at komme til skade igen. Altså, for min skyld, så tror jeg, så kan jeg have min tvivl om han overhovedet bliver klar igen, men han kan vel snakke og forsøge at sætte sig selv i scene med som dommer. Det fik han så at vide i en øresnegl, det skulle han ikke være. Så lige pludselig ændrede han midt i den promo, siger Punk, at jeg sætter mig bare ned ved kommentatorbordet, det er fint, Punk. Og jeg synes, der er, altså alt peger til, at det skal være Drew. Ja, Seth burde ikke tabe to kampe i træk, og han har været champ, men altså det er WWE, de er ravruskende ligeglade, hvis det passer ind i den historie, de vil fortælle, så fortæller de historien med, at Drew bliver champ, og det ser jeg giver bedst mening her. Drew har virkelig drevet den her kamp frem, han har leveret et eminent stykke arbejde til, efter den nye 12-talsskala til et rent 12-tal, med gode promoer, gode provokationer, sådan nærmest sarkastisk humor over for Punk, og Seth har lavet nogle gode nedslagninger. Seth får en vigtig rolle også i Bloodline-kampen, så jeg synes rigtig meget peger i retning af... Jeg synes, det der er vigtigst, Drew har gjort, det er, at han faktisk, alt det, han siger, det er rigtigt. Der er ikke noget, der er overdrevet, der er ikke noget, der er løgn. Det er rigtigt, det han siger. Og alligevel så bliver han den upopulære ved at sige, det er rigtigt. Det er faktisk så meget fascinerende et eller andet sted. Ja, fordi der
Altså, CM Punk, han er også gået fra jo at blive hadet til at være elsket, fordi han bare skiftede tilbage til WWE. Folk glemmer lidt, at så store fans var de heller ikke af ham til sidst. Men det, lad nu det ligge. Jeg synes, det vigtigste at tage med her, det er, at Drew har fået genopfundet sig selv big time. Han har leveret på et ekstremt højt niveau. Både den her Seth kan sagtens bære taten. Han har behov for en pause nu. Lad ham få pause. Lad ham pleje Becky. Så kan de pleje alle deres nederlag sammen. De har også en lille barn. De kan tage sig lidt af. Give det lidt kvalitetstid med familien. Nu går over. Men jeg tror ikke, vi ser Damian Priest cash ind her. Jeg tror, han venter lidt. Måske til Raw After Mania. Og laver cash ind der. Der kunne jeg sagtens se ske noget i stedet for. På hvem? Det kunne være, det var den gode Günther, der taber altså, det der. Også en af grunden til, at jeg skiftede mening, fordi jeg har også sagt, du hele tiden stort set op til her, det er jo netop, fordi der kommer Clash in the Castle i Skotland. Og der tænker jeg, Poppet, hvis han skal vinde titel, så er det bedre at gøre det i Skotland, end det er til WrestleMania. Jeg tror også, at det vil du også vælge. Det er ikke et dumt argument, Kim. Jeg kan sagtens se det ske. Så jamen, super interessant, god vinkel. Conquering Hero vandrer ind i Skotland med bæltet. Meget lidt at build up. Det er jo rent, jeg tænker rent Braveheart. Men jeg synes, vi får, der er i hvert fald noget interessant. Meget peger på, at Drew han får et kæmpe pop til Clash at the Castle i Glasgow. Men nu skal vi til det. Vi skal til main eventen. Vi skal til at svare. Giv os lytter svar på, Kim, får vi endelig det øjeblik, vi troede, vi fik sidste år? Ja, du troede det sidste år. Jeg sagde altså Roman sidste år, så Kim, lad os lige holde det på, hvad. Når du siger vi, jeg troede det ikke på noget tidspunkt sidste år. Jeg ved, David er enig med mig, så det er derfor, jeg snakker for David. Jamen, det er også derfor, jeg er eksperten, og I er nørderne, ikke? Jo, Kim, nu kan du ikke begynde at ændre på navnet på podcasten, vel? Det burde det være. Ja, ja. Altså, The Oracle of Wrestling. Altså, jeg tror, alle den tid, vi har lavet podcast, Nikolaj, der har jeg sagt, lige meget hvad, så siger jeg bare Roman. Men jeg tror, for en gang skyld, så vil jeg sige Cody. Jeg har svært ved at se andet ske. Og jeg tror, det hele ligger op til den her kæmpe Bloodline, der kommer til at ske ting og sager, som jeg siger til WrestleMania, og det bliver den her main event, den kommer til at splitte hele WWE ad i atomer. Altså, jeg forventer mig det helt store af den her kamp. Ikke sådan, jo, kampen skal også være god jo selvfølgelig, men altså ikke sådan ren, hvad skal man sige, AEW åbenbart god wrestling, eller hvad fanden I kalder det, Men spænding og action og historie og det hele, det er så det, jeg også gerne vil se i en god wrestlingkamp. Ikke bare nogen, der slår en masse koldbøtter. Så ja, det er det, jeg forventer mig det her. Jeg forventer hele lortet kommer ind. Jey Uso, Seth Rollins. Jamen, alt hvad du kan smide ind. Jeg vil lige sige Stone Cold. Hele lortet. Altså, alle kommer ind og blander sig. Og så ender det med, at Cody vinder. Men Kim, jeg bliver bare, nu hentyder du til det der med en masse koldbøtter. Jeg kan jo huske et fake or break for mange, mange år siden, hvor der var noget med nogle koldbøtter på en græsplæne. Ja, men det er sgu ikke en wrestling kamp. Nej, jeg spørger bare, nu snakker du om alle de der koldbøtter, så kan jeg jo bare undre mig over. Det er fint, at jeg kan slå en koldbøt, men man gør det ikke, når man kæmper. Nej, men hvorfor skulle de så træne det, Kim? Det er god træning. Nå, okay. Jamen, det er bare mig. Det er bare et spørgsmål. Jamen, jeg tager det i mig igen. Du, undskyld. Ja, det er bare mig. Det er bare mig. Jeg kom bare lige over. Jeg fik bare lige det billede, og så tænkte jeg. Det har der heller ikke været i tvivl om. Det er bare for dig. Ja, jeg spurgte bare lige. Det, undskyld, Jim. Glem det. Glem det spørgsmål. Det er jo fuldstændig irrelevant. Det er intet med wrestling at gøre. Og så lige for at få os tilbage på sporet igen, så er jeg nødt til at sige, at jeg faktisk kun kan se Cody vinde den her kamp. Det skal han. Det er finish story. Det er nu, han skal have den. Det er, men det sagde de fleste jo også sidste år. Men det her, det er første gang, at vi har haft en back-to-back siden 2013,
tror jeg det var. Det var anden gang. Der havde vi også en back-to-back med The Rock og Cena. De havde haft det i 12 også. Så 2012 og 2013. Altså nu. Det skal være nu. Finish the story. De er bygget op til det. En rundt WrestleMania slutter altid med, at der står babyfaces i ringen og fejrer en titel. Og Roman og Brock har der også back-to-back, har de ikke det? Hvor lang tid er det siden? De har også haft 3 WrestleMania, tror jeg. Er det ikke næsten altid? Ja, men main events, jeg tænkte main events. Jamen, er det ikke altid main event, når de er med hinanden? Altså, det ved jeg ikke. Er det altid main event, bare fordi Roman har været der? Ja. Er det ikke det er noget bare, med, det er 8. gang eller sådan noget? Den sidste kamp til WrestleMania, det går ud fra, det er main event. Jeg kan ikke huske det. Det kan godt være, at jeg fejl. Det vigtigste er her, at... Det vigtigste er her, det er, Cody skal stå tilbage, konfettien skal regne, og selvom vi... altså, 30'eren, der var det Bryan Danielson. I 20'eren, der var det Bruno og Eddie Guerrero. I 10'eren, der var det Bret Hart. Det skal ske nu, og det er Cody's moment, og det skal være det helt store øjeblik, der er grunden til, at han forlod AEW til WWE. Slut. Interessant. Kom så, Nikolaj, sig så Roman. Jamen, jeg har faktisk lidt lyst til det, fordi kom så. Altså, ja, men ja, altså. Lad os se, om du er eksperten eller tøsen. Kim, prøv at høre. Altså, jeg ved godt, altså den eneste kylling, der findes, det er jo hashtag Sutherland Steel er en kylling, ikke? Altså, manden, der ikke tør at møde mig i en wrestling ring, fordi han bare er så svag. Det har jeg også hørt. Ja, det tror jeg præcis. Godt, han tør nu, hvis du ikke tør os i Roman, så... Det handler ikke om, hvad jeg tør, Kim. Det der børnepsykologi, det virker ikke på mig. Kim, jeg er ked af det. Tak. Det kan godt, det kan godt være. Det skal bare nok. Ja, men det kan vi godt sige. Men jeg siger, jeg at... Det er i lang tid. Jamen, det ved jeg godt. Men iPad ikke har så meget strøm tilbage, men det er så, hvad det er. Jeg tror, jeg får lyst til at spille Neverending Story med Limahl for at tage Cody Rhodes, fordi jeg er så træt af at høre om Finishing the Story, og jeg er bare en småbitter mand over, det ikke skete sidste år, da jeg var derovre. Men altså, Cody Rhodes tager den. Alt peger i retning af Cody Rhodes. Han skal overvinde alle forhindringer. Alt, hvad der bliver kastet i hovedet af ham, er blot det sagde du også sidste år, Nikolaj. Det sagde du også sidste år. Du kan bare spille den samme tekst der. Læser du bare, hvad du sagde sidste år, eller hvad? Ej, jeg har ændret lidt på 2 ord. Bare så for, at det virker lidt. Et af dem burde være Roman. Men jeg siger, jeg får helt lyst til at kramme dig. Men selvfølgelig vinder Cody. Alt peger i den retning. Vi får en kamp, hvor der kommer folk løbende ind. Måske nogle af de gamle KF'er også skal lidt i spil her. Vi kunne godt se en Stone Cold, måske en Hulk Hogan. Så bliver det andet. Ikke løb, så bliver det ikke løb. Ah nej, men det der kan også være masser af tid. Når kampen starter med at gå ned, og så ja. Når den er slut, så er han halvvejs. Du ser sådan en byl bevæge sig stille og roligt rundt blandt publikum, og så popper han op. Så har jeg også hørt, og dem skal vi lige diskutere lidt. Der har været en masse vilde rygter. Ja, men det mest vilde det er, at MJF kommer tilbage og koster Cody kampen, så Roman vinder. Jeg ved ikke, ja. Det var jeg bare tænker, ej, come on, MJF skal overhovedet ikke blandes ind i det der, på nogen som helst måde. Det er hverken interessant for ham, det er hverken interessant for Cody. Hvorfor skulle han komme ind hot der? Han skal tilbage til AEW, han skal tilbage til AEW, rigtig hurtigt, rigtig hurtigt. Han skal tilbage til et wrestling-forbund. Han har intet at gøre i WWE, send bare ham til Indy igen. Kim, du kan selv hoppe ind i den Jana til. Og, vi kan booke ham til en byfest, hvis det er. Så kommer jeg i hvert fald, det kan jeg godt love dig. Hvad med, hvis I skal komme, nu synes jeg lige, vi skal lege lejen. Det vildeste, I ser ske i den her kamp, fordi der kommer nogle vilde øjeblikke. David, kom med dit vildeste bud på, hvad der kan ske i den her kamp. Jeg har lyst til at se Paul Heyman tage et stort bomb fra Cody Rhodes, men det er bare mig. Okay, fedt bud, Kim. Vildeste bud. Vildeste bud, det er... jeg er sgu ikke, hvad det vildeste er. Det bliver The Rock fucker op og koster Roman titlen. Jeg kommer med et vildt bud. Vi hører... Dun, dun, dun.
og så kommer den gode Brock Lesnar ind. Det skal, der skal jo være lidt crazy Vince-agtigt over det, selvom han er langt ude af det, og koster, fordi han er så bitter over, at Roman har slået ham så mange gange. Hvad var det så det, hvad skulle det, forestille at være så? Det var sangen, det var introen til hans sang. Nå, David. Det var en dårlig bil, der ikke kunne starte. Eller nej, ja, prøv at høre. Brock, han glemmer at gå ind, fordi han kom forbi dametoilettet, og så kan han simpelthen ikke gå videre. Altså. Ej, David, nu ved jeg godt, at du skal i gang. Ja, du har ret. Det kan godt være, at den var alligevel for vild. Men jeg synes lige, for at vi sætter punktum, så synes jeg lige, vi skal lave en kort afrunding af det her. Nu har vi brugt rigtig lang tid, vi har haft været uenige. Det kom så først hovedsageligt på Night 2. Kim, hvad for en følelse tror du, du sidder tilbage med, når det her show er slut? Jeg håber at sidde tilbage med den følelse, at jeg måske skal se noget af det en gang til, fordi jeg synes, det har været godt, og jeg måske ikke har fået alle de store øjeblikke sådan helt kunne rumme alle de her store ting og vilde ting, der måske er sket. Så det er det, hvad jeg gerne. Det er i hvert fald det, jeg håber med at sidde tilbage med efter et show hver gang, det er, at man sidder og tænker, shit, man, der er lige noget, jeg skal se igen. David? Kim stjal mine ord. Hvad siger? Jeg håber det samme. Jeg håber på, at det bliver lige så spektakulært, som 30'eren var. Lige så fedt, som det er. Som jeg forventer. Jeg har sat mine forventninger højt til rigtig meget af det, så nogle af dem var sådan lidt... Det kan være, at de overrasker mig, men jeg håber også på den samme følelse af, at det her er stort, jeg er træt nu og har brug for en lur. Det er der, jeg håber. Jamen, jeg håber på, at jeg bliver revet rundt i hele følelsesregistret, fra frustrationer til enorm glæde til nærmest tårer, bliver rørt over noget af det, der sker. Og jeg håber også samtidig, at vi får nogle gode punktummer for noget. Noget vil jeg rigtig gerne have, bare slutter nu. Og andet vil jeg gerne have på sigt, der bliver skabt nogle nye helte. Jeg vil se nogle nye pile, der peger i nogle bestemte retninger. Og så vil jeg bare sige, jeg glæder mig lige så meget til, når vi i næste uge sætter os ned, for det bliver også tre, der kommer til det, og laver analysen også af showet, og skal snakke om, alle de fede oplevelser, vi har af kampen. Og hvordan det er, vi sammen, os tre. Fordi det er noget af det, jeg sætter allermest pris på. Noget af det, jeg synes, der er allermest fedt. Det er, når du har haft sådan en kæmpe stor oplevelse, som det her er. Så er det jo at kunne få lov til at dele de ting sammen med jer. Det glæder mig faktisk lige så meget til. Fordi det er, der er bare noget, når du har oplevet noget, der er så fantastisk. Så få lov til at dele det med nogen, der kan forstå de ting. Og kan være med til at skabe de nuancer i det, vi har set. Og skabe den fede diskussion, vi skal have bagefter. Det glæder jeg mig lige så meget til. Og så vil jeg også sige... Det er bare lidt fæsen, at det er den aften, vi skal se sammen, Nikolaj. Det er der, hvor vi nærmest er enige om alle kampe. Det havde været lidt sjovt, hvis det var den, hvor vi var uenige. Ja, så vil jeg rigtig fede svine dig til, jo. Ja, jamen, jeg kan jo heller ikke holde ud til at have dig to dage træk. Det er rigeligt med. Er det ikke i Greve, du bor i? Der skal det heller ikke være to dage træk. Nej, det kan jeg godt forstå. Det er jo ligesom, jeg vil tænke, jeg kommer aldrig ud på det der bøgeland, hvor du bor, vel? Så der kan jeg også finde rundt. Der kan du slet ikke finde ud. Nej. Jeg kommer til at sidde og se dem med et par håndfulde gutter nede i biografen. Det bliver også godt. Ja, vi spoiler selvfølgelig, Kim. Vi laver videoer og bare sender dem til David og spammer ham. Nej, jeg vil bare sige... Kim og David, tusind tak for de her fantastiske lidt over halvanden time, vi har delt sammen. Jeg synes, der har været nogle sindssygt gode pointer. Jeg synes også, vi har fået rundet godt af nogle af de der fantastiske betragtninger, vi har haft. Vi har været uenige, vi har været skræmmende enige om noget. Jeg synes også, det er fordi meget peger i den retning. Så det er svært at have en anden mening, især på dag 1. Er der rigtig meget, der peger i en bestemt retning. Undtagen lige tag team-kampen var vi lidt uenige om. Der er ingen tvivl om, vi bliver røvforkælet af noget god wrestling. Og det bliver fedt at dele det sammen. Men vi bliver nødt til at sætte punktum nu. Vi skal have redigeret episoden. Jeg skal have gjort den klar, så vi kan få banket den ud i aften til vores lyttere, så de kan nå at fordøje lidt og høre vores kloge ord. Og så er der ikke andet at sige, at
til alle jer, der, når I har lyttet den her episode, så kan I godt jo gemme den. Vær klar til i næste uge, for der kommer vi til at lave en lang, dybdegående analyse af det her show, fordi det bliver nok måske endda endnu længere end det her. Så det kan godt være, jeg ved ikke, hvad I siger, det kan godt være, at vi skal dele den op og tage dag 1 og dag 2 for sig, fordi der er nok rigtig, rigtig meget at fordøje. Men det kan vi jo lige se på, når vi kommer dertil. Så, ja, der er også en Monday Night Raw, vi måske også lige skal blande lidt ind i det. Ikke? Så, det, kunne være, det kunne være en god idé, David. Er det ikke det, vi aftaler, at vi, når vi har set Monday Night Raw, så finder vi ud af at få planlagt i næste uge, hvordan vi gør det. Så til jer lyttere, der kommer til at være en masse en analyse, som også kommer til at inddrage Monday Night Raw. Det har vi lige besluttet nu. Og med disse ord, så har der ikke andet at sige end, husk nu derude, selvom I ikke kan se WrestleMania live, så er det bare det fedeste at se wrestling live. Og tak fordi I lytter med.